What's up, gutter og gutinder? Velkommen tilbage til League of Legends. Woo! Yeah, samme Pedro Pumpa. Det bliver sjovt. Det bliver fedt. Oh god! Hvad nu? What? Oh my god. Shaggo! Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Så løber vi to topcom. Okay, det her det var ikke lige som forventet i hvert fald. Det er lidt sjovt. Det er lidt en sjov kombi det her. Jeg skal lige prøve at se her. Ah, fullscreen. Jeg skal lige have det borderless. Det bliver lidt sjovt. Okay, good og gønner. Så er vi tilbage igen. Det var noget værd lort. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Men jeg var i gang med at ændre video setup til... Nå, nu er den fullscreen igen. Fuck it. Lad den være, som den er. Jeg prøvede at ændre den om til borderless, men det var noget, man ikke med på. Det var mere fordi, jeg også lige ville tjekke ind på sounds. Jeg synes, den var lidt høj. Så der. Men ja, Peter på med med mig. Ja. Men jeg har ikke tid, jeg farmer. Du farmer. Det har du aldrig hørt fra mig før, Sivan. Oh shit. Oh shit. Ja. Hello bitches. What up? Sæt en ward. Ja, det gør jeg også. Bare rolig. Og du må godt have sat den lidt længere ned. Sådan der. Slå på den der minion. Slå på den minion. Yeah. Men du måtte godt have sat den længere ned. Nå ja, fuck det. Du forventer meget af mig. Ja. Yeah. Jeg forventer, at du kan finde ud af at spille support. Selvfølgelig kan jeg spille support. Jeg har ikke taget nogen af dine minions endnu. Det var ikke det, jeg mener med en support kan finde ud af at sætte sin ward. Ja, ja. I knows. Men ja, det var en lidt en sjov, hvad hedder det, teamkonversation. Af en eller anden grund, så vælger... hvad hedder det? Det er fint. Af en eller anden grund, så vælger, hvad hedder det, Shaco. Og være en kust. Ja. Og gider ikke gå jungle, selvom at han er en af de bedste, der kan gå jungle. Nej, ikke engang længere. Nej, men han kan godt uden, hvad hedder det, uden smite. Det er ikke noget problem. Det regner. Hvis han går AP, så går så kan han. Så det er ikke noget problem. Men det er sjovt, at han vælger så at så gå i bunden der, hvor vi egentlig skulle. Det er noget sjovt nu. Så... Oh, hey, hvad så? What up, bitch? Nope. You can't do that. Men vi skal lige blive enige om, hvem af dem vi går over, fordi jeg går ud Shen. Sorry. Men se, det er det der med, at vi har først styr på ham, når han er helt op ved os. Hmm. Men det var mere det, at hvad hedder det, Nocturne, han er jo, hvad hedder det, sværere i så fald. Åh, nu går han den her vej. Okay. What you want? Så prøv at gå ind og tage ham. What you want, du tavner. Nå, no. Okay. Han er inde for at tage rød, kom. Jeg håber, han gør det så. Yeah. Jeg vil have det. Okay. Så tager vi rød her. Og jeg har lige fået den. Nå, så lad mig få den. Nej, jeg kan godt bruge den. Fuck nu dig. Hvad kan du bruge en dobbelt til? Pas. What? Du fik en lille minion. Oh og jeg fik... my god. Og jeg fik en kred. I'm going. Fuck you. Kan du komme tilbage for den Heart of Gold? Ikke nu. Så bliv på lane. Jamen se. Jeg kunne godt have brugt en rød. Det var da ikke noget problem. Nu tager jeg min minions, fuck dig. Nej, det skal du ikke. Skriver du SS? Ja. Åh, man skal da også bare alt muligt for dig. Ja. Fordi ja. Du er support. Du har aldrig spillet support, vel? Noob. Jeg skriver det sgu da også selv, når det er. Jamen, det er lige præcis, når jeg farmer med en AD carry, så foretrækker jeg at lade være med at sige det. Du har ikke multitask evner. Overhovedet ligesom, ikke. Ligesom jeg er. Så. Nej, men det er lidt sjov kombination, fordi det... Vi ville jo gerne have været i bunden, hvis det var. Det ville ikke have været noget. Du har skrevet jo. Ja. Så kan jeg så sige, at han er tilbage. Bum. Det er fint. Han har købt en Harlequin, så får han lidt mere liv. Så. Der sker noget sjovt ind i midten. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Jeg er ikke level 6 endnu. Desværre.
Så det skulle også lige regne med, at jeg løber på et eller andet tidspunkt, når jeg løber 6. Ja, ja. Så er jeg skredet. Det er fint. Jeg har ulti nu, så... Ja. Ej, jeg skulle lige have taget ham der, mand. For helvede. Jeg kan aldrig huske, hvordan man skal level de her op med Shen, når det nu er support. Så ved jeg, om man skal tage E'eren egentlig over alt andet. Eller om de er W'erne, sådan stik. Something like that. Hvad vil du mene? Jeg ved det ikke. Jeg spiller ikke Shen. Lad os se. Ej, jeg tror, det er kuren, eller der lige skal levels op. Fordi jeg skal kun bruge tårn til at... Til at tårne ham, selvfølgelig. Så. Jeg kæmper mig i bussen her, til den. Du farmer bare. Der er ingen grund til, at jeg går sådan alt for... Øj! Nå, okay. Det er måske mig, der var lige for risky her. Jeg troede lige, jeg havde, hvad hedder det, flash op og så køre. Så jeg troede lige, jeg kunne flashe sådan sjov på ham. Så. Men du får nogle minions. Det er da godt. Hvor mange har du? 51? Hehe. Bitches, please. Så det er da meget godt gjort. Jeg har næsten råd til hard gold. Jeg ser, hvor meget er det hard gold. Den koster 830. Nej, 825. Ja, så har jeg den næsten. Hvis jeg lige kan få en minion eller to eller sådan en stil, så. Eller du kan bare vente. Why? Og den anden, tager vi ham. Bitches. Nå. Så alligevel ikke. Sådan der. Så er jeg level 6 også. Så kan jeg godt smutte. Jeg smutter også. Så. Jeg skal lige to sekunder. Ja. Jeg har været ude og så græsplæne. Og jeg har fået tøj fra. Okay. Og så er vi tilbage igen. Det var blot min fætter, der ville høre, hvad jeg lavede. Er du der? Ja, ja. Oh. Yes, ja. Yeah. Jeg døber bare lige SS. Jeg havde ikke lige råd til en hvad hedder det, en ward, så den må vi lige tage på vej tilbage. Vi sørger bare for. Ja. Og hvis han kommer, gem din town, okay? Sure thing. Jeg kan ikke bruge town til noget. Jeg vil bruge town på minions, men det er bare slet ikke godt nok. Åh nej, det tog jeg minion. Jeg er sick. Fuck, det så jeg ikke. Prøv at se, hvad du fik mig til. Nå. Jeg skriver lige, at jeg har ult. Så folk må lige skrive noget der. At de har brug for det. For i stedet for, at jeg står og... skal forvente, at folk, at jeg kigger. Min ulti kan ikke dræbe Morgana. Hvor meget er hun på? Hvor meget på? Meget liv, eller hvad? 500, cirka. Ja, okay. Så er det ikke helt nok. Hvor meget gider den egentlig skade? Lige omkring 300. Sure thing. Jeg har ikke set Nocturne i sin tid. Hvor fanden er Gimmer Hansen? Han blev vel skræmt. Jeg har i hvert fald ikke set ham i rigtig, rigtig lang tid. Han er kun level 5 her. Altså, fra sidst vi så ham, så... Så det er sådan lidt... Hvor Pokémon han er gået hen? Der var han! Hey, hvad så? Sådan er jeg ham. I got him, bitches! Jeg får ham! Okay. Jeg havde ikke lige tårn, desværre. Eller mit... Det ville ellers have været sejt. Skal jeg lige prøve at se her? Ej, for sandt. Men du måtte meget gerne have undgået at tage det kill. Jeg kunne godt have brugt det. Jeg ved det godt. Men det er det. Du kunne ikke have nået den alligevel, kunne du det? Jo, sagtens. Kunne du det? Ja. Det troede jeg så ikke på.
Jeg har min Blood Rush. Din Blood Rush, hvad er den gør? Den giver mig movement speed og attack speed. Og hvis jeg griber... Oh fuck. Jeg er død. Jamen jeg kunne ikke bruge min kur desværre, eller min jære. Og det er fint. Haha. Bitches please. Så skal du bare få ham. Ja, hvis jeg du kunne. Bare blive. Ja, hvis jeg skulle have tårnet ham. Nej, jeg har ikke lyst til at gå derind, fordi at Morgana havde sikkert dig. Jamen Kenne kommer. Ja, så... Og Kenne har ult. Hvorfor ultede du mig? Sådan der. Jamen det var det, jeg nåede ikke at gøre det. Hov, brug ulti på Kenne. Ja, nu dør jeg sikkert. Ja. Der var ikke meget at komme efter den, vil jeg sige. Mhm. Godt spørgsmål egentlig. Jamen jeg tror bare jeg går efter en Mercury's Fred. Oh god. Som... Ja, det er noget lort det her lige nu. Idiot. Immediately. Shit. Sådan der. Mund... Hvordan går det dernede i bunden egentlig? Der går det sådan... Ja, så godt. Okay. Kan jeg få ham? Nej, nu kommer sjældent med. Det er lort. Bare fortsæt. Ja. Ui. Sådan der, så tager han for sanden. Så kom nu ulti. Goddammit. Why you no ulti? Mig? Nej, det var, hvad hedder det, Darius. Hvorfor fanden brugte han ikke ulti? Nej, eller han er ikke level 5 nu. Nej, jo, han er sgu da så. Hvad fanden? Nice. Hvad skulle han vundet med? Jeg fik et kill. Ja. Det kan vi sige. Ja, så skal vi nok ned og hjælpe der, faktisk. Jeg glitchede. Jeg glitchede i væggen, what the fuck. Jeg sad fast lige pludselig. Så. Det skal jeg ikke engang, mand. Nej, det var fordi, jeg glitchede ind i væggen, og så troede jeg lige, at jeg kunne komme igennem. Og der er Janna hernede. Ja, du skal tænke på, at nu er du alene. Ja, ja. Hvornår har du ult? 60 sekunder. Jeg kommer op til dig igen, hvis det er. Nå, det er. Nu er jeg lige nede og farm hernede i bunden. Så kan jeg bare få en lille smule farm. Det er faktisk rimelig nemt at farme hjem. Hey, hvad så? Hvem er det nemt at farme? Shen? Ja, Shen. Shen er okay til at farme. Hallo, bitches. Nope. Nope. Skal vi se om vi kan få Janna eventuelt, måske. Yes, no, yes, no. Det er sådan lidt... Jeg ved ikke helt. Hvorfor går Darius tilbage nu? What the fuck? Darius. What are you fucking doing? Jamen så Darius er bare gået op for farm i stedet for. What? I does not get this, Darius. SS. Gider du ikke at skrive SS top? Du står derovre, hvorfor skulle jeg bruge tid på det? Hvorfor? Fordi du er også top. Oh my god. Jeg er jo bunden. Jeg er jo ikke i toppen længere, vel? Jeg står jo her. Er I top? Nej, må du skrive selv. Jeg er ikke så svært. Hvad så? Jeg sidder og hjælper hernede. Er du her ult nu? Ja, men jeg skal lige hjælpe det her. Resten af holdet. Jo, men det var bare, om jeg kunne tillade mig at spille aggressivt mod ham. Nå ja, jamen, det gør det bare. Så må du bare lige se tæk også, når jeg skal bruge den ulti. Ej, for helvede. Så jeg ikke kende den igen, uden at jeg skulle... Ja, du siger lige tæk. Nej, jo. Jeg har ingen anelse om, altså, hvad fanden er det? Oh, shit, tror han. Gå væk. Go fucking away. Det ser ud til, at du klarer den, jeg ved. Så. Jamen, yeah. hvad laver den der Kennen? 04? Oh my god. This is not good. This is bad. Åh, gå nu væk. Skal I bruge hjælp? Oh my fucking god, man. Ja, så var de der alle sammen. Jeg er død. Jeg blev lige poolet alle sammen herfra. Fordi at der bliver ikke sagt... Bliver sagt SS fra... Kenden, jo, SS fra Kenden af.
Jeg vidste ikke, Morgana var der. Så det var... Good game. Good game indeed. Skal se. Skal have den der. Skal have noget liv. So I go. Ja, du er i live, ikke? Jo, det er. Så bliver jeg bare ved med at fortsætte bare med. Ja, det får gør det bare. Du skal bare til, ikke også? Jo. Jeg skal bruge dig nu! Fuck nu af. Lige meget. Jeg fik ikke, jeg brugte ikke sort på ham. Det så. Det ville jeg også gerne. Åh, fuck. Nu skal man til at tage en minus også lige. Men jeg ville også gerne hjælpe ned i bunden, nemlig det var nu det. Jo jo, hey, men jeg fik kende en dobbeltkill, ja, det var. Nu skal vi bare pushe det her tårn. Ja. Han har ikke så meget liv. Du burde kunne klare den. Jeg sætter lige en ward. Du, igen, du måtte godt have sat den længere ned. Åh, ja. Men det var fordi, nu skulle jeg lige holde øje med det her også. Det var så sådan. Oh. Jeg har ult om 5 sekunder, ikke? Ja. Og når du så kan komme til det, så tavner du ham. Yes. Nu lader vi minionsene push. Ja, jeg gør igen her. Klar til dig, så... Er du på? Nej, ikke helt. Hvis du havde hjulpet. Jamen det gjorde jeg også. Men jeg havde ikke nogen min... Jeg havde cooldown på. Så jeg kunne ikke gøre noget. Men nu fik vi tårnet der i hvert fald. Det var det vigtigste. Så nu. Ikke noget brok her, mester. Nå, nu vil jeg tage tilbage. Oh. Vil du have en blå? Ja, det vil jeg meget gerne. Jeg tænker nemlig dø. Ja, den er... Nej, den har sgu taget den her. Den ja. Så er dem her så. Tager du dem, eller skal jeg have dem? Nej, jeg tager dem bare. Nu tager jeg dem. Åh, for helvede. Døden kraftede dem igen, mand, altså. Ah, men helt den der bund der, ikke også? Den er jo bare vemmelig. Den er jo dum. Dum at se på. Ja. Fordi de er ikke rigtige, altså de... Jeg skulle måske have opgraderet boots, når man fuck det. Ja. Farme lidt herinde i midten, så. Men jeg kan desværre ikke bruge ult. Jeg er helt nede over det. Ellers så ville jeg vildt gerne have hjulpet nede i bunden. Åh, Morgana. Hey, hvad så? Deres Draven er 4-1. Og har en bedre farm. Og deres, nok, hvad hedder det? Press on. Morgana. Ja. Også rimelig tyk. Så før. Faktisk rimelig træls, egentlig. Oh shit, der kom Shen. What the fuck? What the fuck? Nå, okay. Skal jeg bruge noget ulti, måske? Ja. På hvem? Jeg bruger bare på en eller anden. Sådan der. Boom. Væk med ham. That's how we roll, bitches. Kan du tavne? Spæde mule. Så er det sådan lidt... muligt. Vi får hende også nu. Sådan der. Boom. Nice one. That's how we roll, bitches. Det var rart. Jeg fik lidt double kill. Hvad var med tårnet? Hvordan? Nå, okay, det var fuldt liv, så... Hey, guys. So I go. Yeah. Burde vi ikke lige tage den? Burde vi ikke lige tage den? Du tænker. Ja, yeah, det kommer. Ja, yeah, du går bare i gang. Nå, jeg ramte ikke. Fumi, fumi. Åh, oh, okay. Ja, ja, fint nok. Jeg brugte ulti på det. Det var ikke nok. Fik jeg fik de 25 ekstra guld. Boom, baby. Nu går jeg altså tilbage, egentlig. Så skal jeg
skal I regne med, at jeg lige kommer for at hjælpe. Så. Jamen, jeg hjælper også lige Shaco med at slippe væk. Super, super. Works for me. Works for me. Yay. Jeg er ved at være rimtyk. Næh. Nå, det er ingen grund til at hjælpe det der. Det så ud til, at de klarede sig fint. Og Jay, jeg tror ikke den... Oh wait, den fik sgu da fat i en. Min ult? Ja. Den fik fat i... Shen. Ja, tror jeg. Ja, det var Shen, jeg der fik fat i. Åh oh, nej, nu tror jeg minions. Åh oh, nej. Slemme, slemme mig. Jeg er så fail til det der. Jeg prøver simpelthen ikke lige sætte en ward der. Bum, bum. Jeg vil styr på, om de går den der vej rundt. Så. Ja, Shen han kan ikke... Jeg forstår ikke, hvorfor Shen han ikke taunter mig. Det giver ingen mening. Det giver røv lidt mening. Jeg tror, han er kommet til den overbevisning om, at det kan ikke rigtig betale sig at taunte en Shen. Jo, det kan det faktisk godt, fordi at fordi så skyder tårnet på mig i stedet for. Jeg giver jo også noget skade til det tårn, der jeg også skulle tænke på. Så det er jo det er mere det, jeg tænker på. Må jeg lade bruge det? Sådan der. Hallo, bitches. Ja, det er vildt. Du skyder på mig. Jeg tror, han køber Recommended også til dig. Til Shen der. Jamen, Shen er jo, som sagt, Shen er free. Ja, det er simpelthen så ærgerligt. Og så er det level 30, så ses han. Og nu kommer hele holdet. Oh shit. Den er nogen turn der, han er altså ikke sjov at spille mod. Så. What to do, what to do, what do we do, what do we do? Ja, det er noget med, at jeg skal engage, jo. Ja. Hvis jeg kan få fat i en. Men Men det er bare, om jeg tør. Tør gøre det. Det gør jeg ikke helt. Ikke når det resten af holdet bare går. Så skal jeg slet ikke gøre det. Så. Og der kommer en Shaco også. Hvad fanden er en Shaco? Hey, shit, det var ikke det, jeg mente. Nej, så tager hun. Jeg vidste ikke, hun havde fået hourglass, mand. Fuck, vidste jeg ikke. Det er noget pis, det her. Det er noget rigtig pis. Du fik grænder ikke en. Jeg tror ikke, du overlever. Kan du komme væk? Hvad? Jeg fik ham? Ja, du fik ham. Du fik to? What the fuck, mand? Men du dør af det der, tror jeg. Ja. Jeg tror ikke, du får folk nakket, nej. Du kommer lige spæde shit fra. Men man skal ikke sige, at jeg ikke kan spille Draven. Nej, overhovedet ikke. På bekostning af, det er tredje gang, jeg spiller ham. Nej, jeg... Det ser... Åh, her er det godt sagt. Jamen, det ser godt ud. Spørgsmål, om vi kan få fat i resten nu her. Jeg tror, de har skrevet nemlig. Åh, oh, der kom. Der var nok løn. Kan vi få fat i ham, måske? Hvis han går den her vej rundt. Ja, det gør han. Det gør han, det gør han. Det gør han endnu. Ha! Så fik han. Sorry. Fucking noob. Woah, okay, fair nok. If that's how we roll, bitches. Altså, helt ærligt, jeg kunne ikke gøre for det, for helvede. Og så måske alligevel.
Jeg synes, det var sjovt nok. Åh, de gemmer sig alle sammen i busken der. Det er pis. Jeg skal lige sætte en ward der. Bum. Nå, så var der ikke flere der. Ja. Åh, det er faktisk ikke særlig godt det her med, at at der er flere ninja på et hold. Det vidste du godt, ikke også? Jo. Det er mig, der har fortalt om. Ja. Det, jeg kommer bare lige til at tænke på det. Det var lidt skidt, egentlig. Er ikke noget med, jamen, det er sådan et liv mindre, vi har. Sådan noget. Something like that. Oh nej. Hvor er det væk? For helvede. Oh nej, vi fik en. Yeah, hey. Hey, vi fik også en mere. Oh shit. Jeg er gået. Enemy triple kill. Ja. Det er nok tynd. Hele vejen igen. Gå efter Draven. Jamen, jeg kunne ikke gøre noget. Jeg havde ingenting, jeg kunne gøre. Jeg havde ingen mulighed for, at jeg kunne gøre noget. Fordi at jeg havde alle mine spilstiver, hvad hedder det, på cooldown, så det var sådan et... Couldn't do shit, bro. Så... Ja, men det jo... Ja, det er Kenneth, der har... ja, som du skriver der, ikke også? Det er Kenneth, som har fedt, så... Oh my god, Nocturne, han er jo svær at lukke ned, synes jeg. Nej. Vi skal sætte nogle flere wards, så vi ved, hvor han er. Grunden til, at vi taber, ikke? Mm. Det er, at holdet ikke kan farme. Altså, dig, der er der en god grund, du support. Men prøv at se resten af holdet. Nej, jeg tror, de farmer, som de skal. Nej, fordi... Draven og Shaco, de kunne godt have farmet noget mere. Draven og Shaco? Ja. De altså, er ikke engang... Nej, Darius og Shaco. De er ikke engang over 100 minions. Altså, helt ærligt. Fuck mig, Morgana. Lorte Morgana. Ja, så kommer nok Nocturne igen. Og der er jo ingen fokus overhovedet på server. Vi har bare skrevet igen. Der er ingen fokus overhovedet. Jeg kan ikke gøre en skid. Jeg kan ikke gøre en skid overhovedet. Fuck nu af. Og hvad laver Shaco? Oh my god. Jeg ved det ikke. Det kan også, at jeg bliver pwned under et tårn af tre mennesker. Hvad har du sagt? Jeg har ikke sagt noget. Jeg siger ja. Du siger ja. Det her, det gider jeg ikke. Det kan jeg godt forstå. Ja, netop. Der røg Shaco. Hold nu kæft. Jeg siger ja, men det er så lige meget det der. Det er lidt fail team der, ikke også, fordi det er Kennen og Darius i så fald. Men det er jo faktisk bare alle de tre andre, som vi spiller med, ikke også, bare som vi spiller rigtigt sådan efter vores, efter hvad vi gerne vil have. Så, det er lidt trist. Ja. Lad os prøve lige at skrue op. Skrue op for beatet her. Jeg følger dig, my friend. Jeg følger dig, hvorinde du går hen. Du skal fandme ikke have mine minions. Så. Så forsøgte han fandme også at tage mine minions. Shaco, eller hvad? Nej, Spell immune, I can do shit bro, I can do shit. Jeg har ikke lyst til at redde ham. Det er der. No, det kan de ikke. Måske ham der. Du dør du. Ja, så kom væk, fordi jeg kan ikke gøre noget. Med det hold der.
Altså, no fucking... No fucking way I can do this. Så må vi tølle en gang til. Det kan godt blive lidt svært. Jamen, det er nok tølle der, men han giver jo pænt meget spil. Jeg kan ikke... Og Draven er... Han kaster Draven. Bare sin, han kaster bare sin fuser, jo. Draven giver mere skade, end jeg gør. Ja, ja. Det er tabt, det her. Det er så meget tabt. Det er da bare det værste, de værste spil, jeg har haft her, som blev 30. Det er synd. Ej. Kunne være værre, men det er sgu da 30, det her. Ej, vi skulle have optaget det spil, vi havde før. Det var rigtig nice. Hvordan jeg bare slagtede alle? Ja, det var fedt. Det var fedt at se på. Der skulle hun have bare brugt... Der skulle hun bare brugt... Hvad hedder det? Vildeste? Kom on. Spole til sig. Åh, lorte Janna. What, Darius? What the fuck? Why you don't use... ulti? Jeg forstår ikke den her Darius her. Det gør jeg virkelig. Så Janna rammer min ulti, så den ikke rammer... Draven. Jeg kan ikke forstå det. Hvad laver den her Darius her? Han fapper. Jamen det må man jo sige. Jeg synes ikke... Jeg personligt synes jeg ikke, Bloodfest er et særligt godt item på Darius. Han skal bare have en masse armor. Boom. Så overlever han sgu nok. Så det er ideen i det. Se, han har lavet Sunfire Cape, det er noget lort, synes jeg. Kom væk fra salen. Gem os alle sammen i en bus. Ja, se. Jeg kender den. Ravel. Det var da jeg... Ej, hvor det... Hallo. Kom herop for helvede, Shaco. Hvad laver Shaco? Jamen, jeg ved det heller ikke. Jeg ved ikke, hvad Shaco laver, mand. Døber rundt, mand, altså. Det er da... Ej, hvor det frustrerende, det her. Nu er de tårne, jeg kan ikke gøre en skid. Kan du prøve at gøre noget i hvert fald? Sådan der. Så døde jeg. Kan du få ham? Kan du få ham? Ja da. Endelig. What the fucking... Oh my god, at den her, hvad hedder det, Shaco, han brokker sig. Det var det helt sygt, hvor meget han brokker sig. Brokker. Ja. Ja. Men den her, Dr. Nej. Den, hvor meget liv har de? Der skal en Madridge til. Ja, tag en Madridge, fordi at du lukker Nocturne ned, så det er ham der, vi har mest brug lidt mod. Plus at Shen, han er så lidt aller det samme. Og Draven, for den sags skyld. Så. Har du råd til den? Nej. Okay. Ja, gå toppen, så går jeg... Nej, hold nu. Oh my god. Oh, kan du få wardet, Baron? Jeg har ikke købt en ward, så skal jeg gøre det. Jeg tror også på, at de tager den uanset hvad. Når Nocturne kommer tilbage her, så... Jeg kan ikke gøre andet end lige nu, end at bare at turtle. Det Det er sådan lige min plan nu. Og bare prøve også at farme lidt også, altså. Så må du sende ward på mig, hvis du har købt en. Det har jeg ikke, jeg har heller ikke plads. Nej, det er fordi jeg farmer. Så må Shaco lige løbe ind, så. Det er det mindste, han kan gøre i hvert fald. Han kan da. Så kan han gøre gavn, så kan han bare smide sin klon ind, hvis han er god nok til det. Ja, har de oh shit. Der var lige, hvad hedder det, wardet her. Hvad så? Nakker han da? Er der klar nu? Nej, hvis jeg bare kan få kende med en. Oh god! Ikke flygte for helvede. Goddammit!
Gør noget. Så brugte jeg nu ulti på ham. Ja. Ja, nu er de alle sammen der. Flot. Og jeg bliver bare boomt ned af den der. Ej, men altså. Den Darren der. Han er usynlig. Hans, det er ikke fordi han spiller så særlig godt. Altså jo. Men det er jo heller ikke, det er jo heller ikke svært at spille der. At spille Darren. Jo, det er. Ej, det er ikke. På nogen måde. Det er vist tabt det her spil her. Det, vi har en retarderet Shaco, vi har en Darius, der knap nok kan finde ud af at spille. Og en Kennen, der feeder flot. GG. Eller B. Hvad hedder det? Nej, det var GG. GG easy. Og oh, oh, report. My reported, bitches. Nå, good og grønner. Det var ikke lige en af de bedre matches, men det var et udmærket match. Så jeg håber, I har nyt at se med. Tak til Marcel. Og tak til Peter Brummer. Yes, yes. Yeah. Så mig, der er ikke så meget andet at sige, at vi snakkes ved senere, gutter og grønner. Bye! Bye.